Hej og velkommen til den her video, hvor vi viser aktiesystemet frem, som kan købes på mcsetups.dk. Til at starte med, så vil jeg lige vise menuen her, hvor der er en informationsknap her, hvor der lidt står, hvad det hele går ud på. Som der står, så efter man har købt en aktie, så kan man ikke købe og sælge aktier i 72 timer. Det er for, at man ikke kan købe en aktie, og så direkte efter, hvis prisen den går op i virkeligheden, så sælger den igen. Her under køb af aktier, så kan man så se de aktier, man kan købe. Der er 9 forskellige populære virksomheder, hvor der står en lille smule om, hvad det er. Og ja, så klikker man ind på den, og kan så købe. Tryk her, hvor mange man vil købe. Der står så hernede, at vi er i gang med at købe 14 styks. Og det koster 1.800. Hvis vi lige køber lidt flere, så kan vi se, at vi kan købe 36 styks for 4.700. Det kan vi så se her under din aktie, at det nu er steget din samlede værdi. Altså hvis vi nu køber nogle Netflix-aktier også. Det er så ikke råd til. Det er så også uheldigt. Sådan der. Hvis vi så bare lige køber nogle Walmart-aktier. Så kan man så se her, at vi så kan købe dem. Og så stiger værdien af alle vores aktier. Og den her værdi, den stiger så i takt med, at priserne de opdaterer. For at det hele fungerer, så det eneste, man egentlig skal, det er, at man skal følge det her link her. Så kommer man ind på den her side, hvor man skal udfylde de her ting. Om man er student eller hvad man er, og så bare skrive et eller andet her, man behøver ikke at skrive noget. Og så din mail, så får man så det, der kaldes en API key, og den skal du egentlig bare kopiere ind i det her felt. Og så kan du så load, altså man kan, ved, når serveren den genstarter, så burde priserne også reload, men ellers så loader alle priserne hver anden time. Den her nøgle her, der kan man kun sådan load aktierne en gang, altså man kan ikke reload dem konstant, fordi der ligesom er et limit på. Så jeg vil ikke anbefale, at man bare bliver ved med at stå og load, men man kan også reload en enkelt aktie, f.eks. ved at skrive det der, du loader prisen på Google, og det den skal have, det er den, det der kaldes aktietrigger der. Ligesom man kan købe, så kan man også sælge aktierne igen, og der står så, at vi har 44 styks. Så hvis vi vil sælge 21 styks, så gør vi sådan der, og så står der så, at der skal gå 72 timer, efter du har købt en aktie, til du kan sælge den igen. Så det er egentlig det. Det kan købes inde på mcsetups.dk, hvor der også er en masse andre ting til salg. Tak fordi du så med.